Det var en temmelig hemmelig fest, usandsynlig cool. Krydsede rundt fra ø til ø, mens jeg lå i en pool. Der var evig grøn 90'er pop, gammeldansk hiphop, en hobbydisk jockey, en jobbie og en dygtig kok. Folketjekket sommertøj, solede sig mens tiden fløj. I Danmark var vejrudsigten virkelig sløj. 4 fyre over 40-80 ned ad en væg. Der var også en skøjtebane, det var fame skæg. Jeg var vildt fascineret og ville ikke tilbage, så jeg vendte mig lidt lov imod de andre og sagde, jeg var ikke rigtig klar over, hvor deft her var. Jeg for optog, lad os aldrig rejse hjem herfra. Og så kunne de måske godt alle sammen se, at det nok ikke var verdens aller værste idé. Faldt ud af min seng, og jeg slog mit hoved. Det var bare en drøm, det blev jo aldrig til noget. For i en hverdag er der ikke tid til leg. Jeg har for travlt sådan en båd, det er ikke noget for mig. Er det posten der banker? Hvad sikke et held. Vi er blevet inviteret af Anders som selv, og helt uendelig fedt. Den skal ikke have for lidt. Gik i gang med en sang og boxede et beat. Da bogen gik i trykken, var det knald eller fald. Han vidste ikke, om den gik fedt, om den fik ædelt metal. Han fik et trykkeri til at ligge på branchens top 10. Men var 100 velvet tips noget som folk vi kunne lide? Ja, hans idéer blev succeser, og dem rider han på. Danskerne blev glade, så det skåler vi på. For Anders G er sej, og hvem og Esben K, du ved dem skåler, dem skåler, dem skåler vi på. Hvem Esben K er sej, og Anders er rå, du ved dem skåler, dem skåler, dem skåler vi på. Hvem Anders G er sej, og hvem og Esben K, du ved dem skåler, dem skåler, dem skåler vi på. Cruise med 4 pools, ja, så bliver det ikke større. Før Anders fyldte 40, havde han rigeligt at gøre. Han fløj Rasmus ind fra Spanien, før vi lagde fra havn. Ingen fest uden Johnny, ham vil alle skulle savne. Nico er her ikke, og nej, de er begge med. Og Christian Nygaard hygger med os på omkvæd. Med Kasper Rig og Grud, og hvem og Jakob K, du ved dem skåler, dem skåler, dem skåler vi på. Hvem FNH og Kenneth, og hvem og Michael Fogh, du ved dem skåler, dem skåler, dem skåler vi på. Hvem og Jamal og Lisbeth, og hvem Maria K, du ved dem skåler, dem skåler, dem skåler vi på. Han har for mange gadgets, på den måde han ser. Har en remote til sin patiente, til hver en LP'er. Nye griller gør ham vild, for han er foregangsmand. En pioner som ser idéer, det er den slags han kan. Så han hjælper nye startups med at flyve afsted. Peter Yde nyder det sidste omkvæd. Det er Kasper Rig og Grud, og hvem og Jakob K, du ved dem skåler, dem skåler, dem skåler vi på. Hvem Steffen H og Kenneth, og hvem og Michael Fogh, du ved dem skåler, dem skåler, dem skåler vi på. Hvem og Jamal